Nu sidder vi her. Venter på at komme ind. Kan I ikke gætte, hvor jeg er henne? Jeg er ved Skat, ved Sluseholmen, Mosekontoret. Der er sket noget frygteligt. Jeg har ikke modtaget nogen breve fra Skat om at betale grøn afgift. Men det påstår de. Så jeg fik et dejligt brev her forleden, hvor der stod, at min forsikring er opsagt. Så jeg var sgu da mærkeligt noget. Så jeg ringte til min forsikring, til Sabina. Og snakkede lidt med hende, og hun sagde, at jeg har betalt og det hele. Og så sagde hun, at det var fordi, at Skat har lukket min, eller har afmeldt min nummerplade. Så jeg skyndte mig at ringe til Skat, og så sagde det, at jeg ikke havde betalt fjerde rykker. Så jeg har fået fire rykker fra Skat. Og det har jeg altså ikke. Det ved jeg ikke har. Så nu er min motorcykel afmeldt. Så tænker jeg, fuck, hvad gør jeg nu? Jamen, det var sådan en ældre dame, hun var ikke til at hugge og stikke i. Så hun sagde, at du skal ud og have nye plader. Kan jeg ikke bare bruge de gamle plader, spurgte så. Nej, det kunne man ikke. Jeg skulle have nye plader. Så nu er jeg herude og skal have nye plader. Jeg har min gamle plade med. Og kommer til at koste mig helt mange penge. Hvordan man glemmer det? Det her er et glimrende eksempel på, hvor uheldig vores kære Christian Lademann er. Men det er langt fra første gang, at han har været uheldig. I nyere tid kører han på sin elskede Triumph Bonneville, som næppe kommer til at volde ham de store problemer. Men før i tiden, da han kørte på de ældre cykler, havde han tit problemer. Her er et par eksempler. I går der kørte vi 52 km rundt på Fyn. Det var sgu en dejlig tur. Og den klarede sig fint. Jeg glemte jo lige at tænde for benzin efter vores lille pause, så den gik ud. Det må jeg huske. Hvis jeg skal ud på en motorvej, så dur det sgu ikke, jeg står stille der. Jeg løb tør for benzin. 300 meter herfra, så trillede jeg ind på benzintanken her. Og lad os se. 10,1. Jeg kunne da glemme min motorcykel. Ej, jeg har puttet diesel på. Nej, du har ikke puttet diesel på. Hvad har du puttet på? Diesel. Min motorcykel er gået i stykker, og vi ved ikke rigtig, hvad det er. Det er ikke benzinen, desværre. Hvordan glemmer man at betale ejerafgift? Hvordan man glemmer det? Det glemmer man ikke. Man skal bare huske at melde det til PBS. Svær, Mads. Jeg kan ikke tage dig med ind. Så er det mig. Lada! Så er jeg kommet ud. En nummerplade rigere. Også en fattigere, så jeg står. Det er kvidt. Skal se, jeg har fået en ny
fin nummerplade. Og jeg brugte lige den anden til at lave nogle mærker der, hvor hullerne var. For jeg tænker, det er der, det passer på motorcyklen. Men se her. Så går det ind over tallene, og det må man ikke. Det må man sikkert ikke. Så kommer politiet efter os. Hvad gør man ved det? Jeg vil ikke have, den sidder helt skævt og over til min side og sådan noget. Det må jeg finde ud af. Men nu har jeg i hvert fald fået den. Det var kun 590 kroner, jeg skulle betale. Så det var klart, altså 1180, det var for to nummerplader. Det var kun én nummerplade, jeg skulle have. Så, mit MC-eventyr Marit er overstået nu. Dumt. Husk at betale jeres regninger. Også selvom I ikke får den med posten.